Hos Lisbeths køreskole får du ikke, hvad du betaler for. Du får meget mere. Det, du ikke betaler for, er blandt andet vores stordriftsfordele, som vores elever nyder godt af i undervisningen i form af høj kvalitet, fleksibilitet og ikke mindst prisen. Her er Oliver. Han er ved at tage kørekort hos Lisbeths køreskole. Det er bare det, at midt i det hele flytter han til en anden by, fordi han er kommet ind på hans drømmeuddannelse. Men det betyder ikke noget, for Lisbeth er nemlig i 12 byer, så han fortsætter bare i den nye by. Katrine fik lige pludselig en helt fantastisk pris på en afbudsrejse. Men det er heller ikke noget problem, for hun fortsætter bare på et af de mange andre hold, der altid er gang i, når hun kommer hjem. Mads foretrækker at tage teorien i Kolding, hvor han studerer. Men da han bor i Vejen, har han valgt, at hans køretimer skal foregå her, hvilket giver ham tid til at passe hans fodboldtræning. Vi er mange kørelærer, og der er altid en, der vil passe til dig. Vi har eget køreteknisk anlæg med markedets bedste faciliteter. Vi benytter os af både PC og mundtlig undervisning. Alle undersøgelser viser, at afvekslende undervisning giver det bedste resultat. Og så er denne undervisning også velegnet, hvis man har læsevanskeligheder. Mød vores tilfredse kunder og se holdstarter og meget mere på lisbeth.dk. Her finder du også vores priser, så du selv kan se, at du ikke får, hvad du betaler for hos Lisbeths køreskole.